Hej, jeg hedder Lene, og jeg er danselærer her på Brande Højskole. Jeg underviser blandt andet i salsa, og salsa er en latinamerikansk dans, egentlig oprindeligt fra Cuba. Og det er en super fed dans, både fordi den har nogle ret enkle grundtrin, som er let at lære, og som er udgangspunktet for alle de andre trin, man lærer i salsa, alle koreografier og figurer, man lærer, har det her grundtrin som basis. Og så kan man putte grundtrinene ind i alle mulige andre slags danser og koreografier også, hvilket jeg tit gør. Og jeg bruger dem også tit i opvarmning. Jeg vil starte med at vise jer herrens grundtrin. Og så det formål, så vil jeg lige vende mig om, fordi så kan jeg bedre vise jer, hvad jeg laver med mine fødder. Vi starter med venstre fod, så jeg tager et lille skridt frem, uden at gå helt frem. Jeg har lige vægten med, og så går jeg tilbage til midten. Så går jeg tilbage på højre. Vægten med tilbage, og frem igen til midten. Så frem, og ind i midten, og tilbage, og ind i midten. Når jeg går frem på mit venstre ben, så løfter jeg lige min højre fod en lille smule, altså på standbenet, jeg har her, og så kommer jeg tilbage til midten. Og det samme, når jeg går tilbage på højre, så løfter jeg mit venstre en lille smule, og går tilbage til midten. Så frem, og pause i midten, og tilbage, og pause i midten. Inden for dans, der har man altid en tælling på 8, som man bygger dansens elementer op af. Og inden for salsa, der tæller vi også til 8, men vi danser kun på takterne 1, 2, 3 og 5, 6, 7. Det vil sige, at 4 og 8 er en pausetakt. Det ser sådan ud. Jeg går frem på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så altså frem på 1, 2, 3, pause på 4, tilbage 5, 6, 7, pause på 8. Det var fødderne. Så langt så godt. Nu skal vi bevæge os op gennem kroppen, og vi skal have hele kroppen med. Som sagt, så er salsa en latinamerikansk dans, og de bruger hele kroppen, og især hofterne. Så vi skal have hofterne til at køre. Og de skal køre i 8 taller. Det ser sådan her ud. Når jeg går frem på venstre, så kører jeg min venstre hofte ud mod venstre. Så altså 1, 2, 3, 4. Det samme, når jeg går bagud, så kører min højre hofte i en cirkel mod højre. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og overdrivelse fremmer forståelsen. Så her i starten især, så skal I lave store cirkler. Altså virkelig store ottetaller. Når man så danser, så er de ikke helt så store. Men nu skal vi lige have den på plads først, ikke? Så det var fødderne, hofterne. Og det sidste, der kommer på i salsa, er armene. Der er ikke rigtig nogen regel til, hvordan armene skal køre. Det skal egentlig komme naturligt. De skal bare sådan svinge med. Og der kan I udvikle jeres egen stil, hvis det skal være. Når jeg går frem på venstre, så siger jeg mine arme 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det er grundtrinene i salsa. Nu kan I jo grundtrinene i salsa. Så er det bare at øve og øve og øve. Sætte noget musik på hjemme i stuen og gøre det så godt I kan og have det sjovt med det. Og hvis I nu bliver helt bit af det, så find en danseskole eller en danseklub et eller andet sted og gå ud og kaste jer ud i det. Og bare prøv at tage med det. Salsa er fedt, så prøv det og